mig. Vi er med flere årstider på. Forbereder på kontrolleret nedrydning af jeres tomme hænder. I får en chance til at finde nogle ører til at modstå. Vi bliver gennembumpet der, hvor solen ikke skinner. Vi vil gøre det, selvom ingen tør det. Der skal ske noget ved det, mod verden bliver kontrolleret. Så vi får tørfler, tager det på det modelleres. Nogle møder, så trækker vi bollerne og gennembumpet dyret. Vi vil frygt dig, vil med mig. Folk tørfler, afsted. Vi er mere ventet på. Vi får det, tørfler. Vi får det, tørfler. Gymnasium. Overreder på kontrolleret nedrydning af jeres tomme hænder. Vi får en chance til at finde ud af, hvor vi ser modstå. Vi vil gennembumpet der, hvor solen ikke skinner. Vi vil gøre det, selvom vi ikke tør det. Der skal ske noget ved den måde, verden bliver kontrolleret. Folk tørfler, tager det på kontrolleret. Nogle så strækker vi bollene og gennem på dyret. Vi får dig, vi vil være mig. Folk tørfler, afsted. Vi er mere ventet på. Minifogte, kogte kartofler. Vi er minifogte kartofler fra Middelfart Gymnasium. Forbereder på kontrolleret nedrydning af jeres tomme hænder. Vi får en chance til at finde nogle ører til at modstå. Vi bliver gennembumpet der, hvor solen ikke skinner. Vi vil gøre det, selvom ingen tør det. Der skal ske noget ved den måde, verden bliver kontrolleret. Så vi får en tørfler, tager det på det modelleres. Nogle møder, så trækker vi bollerne og giver ud på dyret. Vi frygt dig, vil med mig. Folk tørfler, afsted. Vi er mere ventet på. Vi får det, kartofler. Ja, vi får det, kartofler. Gymnasium. Hvad sker der? Vi er med flere årstider på. Forbereder på kontrolleret nedrydning af jeres tomme hænder. Vi får en chance til at finde ud af, hvor vi ser modstå. Vi vil gennembumpet der, hvor solen ikke skinner. Vi vil gøre det, selvom vi ikke tør det. Der skal ske noget ved den måde, verden bliver kontrolleret. No hate.